Ja, så kan man godt. Inden gang. Kom nu. Nu skal alle i hvert fald lige præcis skynde sig og spænde jer. How to do it. How to buckle up your shit. Vælg selv, Lars. Kim Snack eller... Er det til lille mand? Nej, det er sgu til mig, mand. Er det? Ja, jeg skal vende mig til det. Bliver du ikke bange, når du ser den der løve hver morgen? Jo. Og der er turlederen. Det går altså godt her. Og her har vi crewet, der sidder. Er I tilfredse? Ja, ja. Jeg synes godt. I har mennesker til det. Now for my next number, I'd like to return to the classics. Fuck you, Gregor. Oh, fuck you too. Hvad er problemet herovre? Vi mangler en chip. En chip Vi har allerede formået at smide den væk. Begge? Det er meget fedt. Eller jeg har formået at smide min chip væk. Jeg skal lige have noget skyld med. Og der har kigget ned i din skøjte og... Ja. Strip. Prøv at se, nej, ikke her i hjerten. Prøv lige at kigge. Lidt tøvet. Nå, det er skønt. Ligger med dig. Den ligger i maven sådan Sådan søndag. Søndag jæger. Løby. Livet er en stor fest. Okay. Jeg kunne løbe en maraton der. Jamen, du kunne da løbe det i dag. Det kunne jeg. Du kunne også løbe hjem. Jeg kunne bare komme ind i sengen der, jeg kunne bare smage den, altså. Det var dengang, jeg kunne bare... Jeg havde det. Og det var også derfor, jeg tog hjem, altså. I don't know what's up there.